Hej, hej, mit navn er Brian, og du lander på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Jeg har købt det her lys her. Og til det lys, der følger ikke sådan en her med. Så den skal du ud og købe separat ved siden af. Hvad er det? Jo, det er simpelthen en softbox. Nu ved jeg ikke, om det larmer så meget, at I ikke kan høre en dyt af, hvad jeg siger. Men det er en softbox. Der er engang plastik, som omgiver den her fantastiske lille taske her, som du har fået med, til at kan bære din softbox i. Der er en selestrop, yep. Men her i, der har du simpelthen din diffuser. Den, der gør, at lyset ikke rammer hårdt på dit motiv. Derudover, så har vi selve softboxen, og der er så ikke mere andet sådan en hold tingene tørt-agtigt under flytransport. Så den taske, den er bare fin. Den bliver vi glade ved. Og den her plastik her piller vi lige af. Se, så er der selv den her softbox her. Det er sådan noget her, man burde stå op for, det ved jeg godt. Fordi. Men hele ideen med det her, det er, at den her, den sidder simpelthen fast på det der. Det er en quick release-apparat. Jeg ved ikke, om I kan høre noget for alt det her larm, jeg laver. Men tryk den der tilbage og ret den op. Tryk den der tilbage, og så løsner den. Så det synes jeg faktisk er lidt fedt. Og så har selve monteringsapparatet på selve lampen, det er lige der. Så det var sådan set det, der var med i selve pakken. Når du så skal købe ved siden af, hvis du har brug for en grid. Og hvad er en grid? Jo, en grid, det er den her lille sort fætter her, som gør, at dit lys bliver retningsbestemt, når det kommer ud af sådan en softbox. Så en masse firkanter her bliver det til sidst, når du først har strukket den ud, som sidder hele vejen fast rundt på den her, som har den her hvide du op imod sig. Så hvid du giver dig blød lys. Og så den her retningsbestemmer. Den fokuserer lyset ned på dit motiv. Hvis du ikke har den her på, så bliver det sådan lidt mere alspredet. Så bliver det sådan ud over det hele-agtigt, hvor den kan ramme. Men her så suger den simpelthen lyset ind, og så retningsbestemmer den det lige ind på dig som person. Eller motiv. Eller hvem det nu er, du tager billeder af. Men lad os lige prøve at se, hvor stor er sådan du egentlig her. Det ved jeg nemlig ikke engang. Der er to diffuser inde i sådan en boks her, eller inde i sådan en pose her. Der er den inderste, som tager meget lyset. Og så er der den store, som gør, at den kommer tæt på dig. Som gør, at jo større lys du har, jo blødere bliver lyset på dig. Som motiv. Så hvor stor er sådan en her egentlig? Jamen, hvor stor er den? Nu har du set mig så mange gange. Så er jeg 183 cm høj. Og så virker det her egentlig ikke meget. Men det her, det er 90'eren. Der er en 70'er og en 120'er også. Jeg ved så ikke, hvor meget større 120'eren er, og hvor meget mindre 70'eren er. Men jeg tænker, at det er afstanden, og ikke så meget diameteren. Ja, det kunne man jo selvfølgelig tage at måle, men det tænker jeg da ikke. Jeg tænker da, er den lige så lang, som den er dyb? Ja, det er den faktisk. Det er den faktisk. Interessant. Ja, så er det bare et spørgsmål, om jeg... Jeg kiggede nemlig også på en lanterne. En lanterne er også en rigtig, rigtig fed lampe, som også kan give dig noget fed lys. Og det er sådan set det, du får med. Men du får ikke, og jeg gentager, du får ikke den her med. Den skal du købe separat ved siden af. Og jeg mener, den koster omkring 100 kr. Men fordelen ved den her, det er, at det er sådan en quick release ting. Nu skal jeg se, om jeg overhovedet har fingermuller til at gøre det her. Det bliver fedt. Sådan der. Mere skal ikke til. Det er jo faktisk lidt fedt. Sådan der. Nu begynder jeg så at komme det her spænding på, som der var nogen, der snakkede om. Men du bruger faktisk ikke særlig mange muller på det her. Det må jeg nok altid stå. Men der var nogen, der anbefalede, at man tog, i stedet for at sidde sådan her, så tog man og trykkede den ned i jorden på den anden side for at fjerne spændingen. Og dermed så vil det faktisk gå stærkere. Har du da givet mig en? Kirsten, hun er meget ked af, hun har givet mig den her Julia. Hun ligner en hund, der overhovedet ikke ved at være dalen. Hvad har du gang i? Er du ved at bygge en iglo? Og det kunne faktisk også se sådan ud. Den tanke kunne jeg da godt lige få sådan lige med det samme her i hvert fald. Crazy mother beep. Den er edersprudt med stor mand. Så ved jeg ikke lige, hvorfor duen den ser så lille ud. Jeg ved ikke, om duen den trækker ind i det igen. Men duen den ser da ikke særlig stor ud af sig selv her. Så tager man kanten her, og så finder man sådan cirka her imellem.
Det er ligesom om, der er lavet nogle bukker og noget her rundt omkring. Du vil hurtigt kunne få øje på det, når du står med det. Den tager du, den sektion tager du og putter op derimellem, hvor du har en sektion af stænger. Så det vil sige sådan, nu skal jeg se, om jeg kan vise det. Der er en stang der, der er en stang der, og der putter du simpelthen velcroen på. Ikke? Og nu skal du selvfølgelig ikke putte den på så langt ude, fordi så er der ikke plads til gritten, vel? Så det skal vi også lige huske at have med i beregningen. Så den skal sidde så langt ind som muligt, så der er plads til gritten. Gritten. Men det var for at lige se størrelsen på den. Og den passer altså, også selvom den ser meget stor ud, så passer den jo selvfølgelig. Og ellers sendte de den jo ikke ud af landet, og de har nok også arbejdet på den i mønne. Ja, det er ikke til at vide. Man kan selvfølgelig lige fjerne halvdelen af det her velcro-halløj her. Sådan der. Og så kan man tage den her, og så kan man lige få den monteret også. Og det er simpelthen med de her små stykker, der sidder herinde, hvor den bare skal sættes på. Ikke også? Det kan I godt se. Ja, det kan I godt se. Og det bliver også godt. Det er helt 100 på, det bliver også godt. Og den har så tilsvarende velcro-stykker, som du bare kan tage. Men den er selvfølgelig ikke så stor i diameter, fordi den sidder lige det nummer lidt længere inde. Og så har den sådan en hotspot der lige midt det hele. Godt så. Så prøver vi simpelthen lige at få den til at se herinde, uden at tage fat i alt muligt, den ikke skal have fat i. Så er den sat på, og den inderste er sat på, men det er simpelthen uden gritten. Og den ser jo faktisk rimelig stor ud. Kan vi godt blive enige om det? Det bliver da noget at lys at få lige i masken. Den virkede ikke så stor dengang, da der ikke var papir på og alt muligt, men når den så ligesom begynder at blive sat sammen, så skal jeg lige love for, at det bliver godt. Så heromme, når vi så skal lukke den, fordi gritten skal jo af, men det behøves det vide, ikke? Så når vi så skal have den lukket igen, så skal vi gerne kunne lige løfte op i dem her, mens du løsner. Og det er jo det her system her, der hedder Quick Will Release, ikke også? Altså hurtig løsning. Og det skal jeg eddes brugt med lov for. Når du først har fanget tavet på, så går det jo faktisk rimelig stærkt. Og det er første gang, jeg rører sådan en lampe her. Jeg har aldrig nogensinde, og igen til aldrig nogensinde, haft med de gamle stik pinde i. Og det er jo sådan et system, det er, altså hvis du køber en lampe, som ikke har quick release system i, så for hver punkt, så har du den der lille bitte pind, der skal masses derind i. Og når du så kommer om på den anden side, og der begynder at være anspændinger og sådan noget der, så er det ikke nemt længere. Rådigt ikke nemt længere, men det er bare roligt, det kan alle fotografer helt sikkert snakke med om, til at prøve at være fotograf i. Og så tager man det her og lægger op til her, sådan det er. Jeg tager den her og trykker bagland, så den ikke ligger og bliver krullet alt for møg. Skulle jeg have gjort noget før, kan jeg se. Sådan der. Det kan I jo godt se der. Og så tager vi simpelthen den her og krøller sammen, fordi så er den klar til næste gang, den skal bruges. Og den går bare lige ned i sin bagagetaske her. Det er jeg sikker på, den gør. Og hvis ikke, så har fandme den egen skyld på. Så vi tager og stopper den der foldet inden ned først. Så det er ligesom om, vi putter ned et rør, ikke? Ned et hylster, så man ikke skal stå og døje med alt det der pjat der. Sådan dernede i. Og så masser man den bare ned. Det skulle den jo gerne kunne, uden de helt store problemer. Vi går lige helt ud foran her og masser til. Sådan der. Se, sådan. Og så hernede. Jeg har ikke prøvet det her før, så det er jo faktisk et eller andet sted. Ikke den bedste måde at gøre det på. Jo, det er så. Det er faktisk. Det vil jeg våge påstå. Det er den rigtige måde at gøre det på. Du kan også selv afgøre, hvordan du synes, det er bedst at gøre det. Den her er der sjovt nok og heldigvis plads til lige her midt i. Helt uden at være bekymret. Sådan der. Det var simpelthen den. Og det her Q er, det står for Quick Release. Hvad det der står for, det ved jeg ikke. Hvad kan det stå for? Projector, Protector, Procure. Bare glem det. 90. Den er ikke sponsoreret. Der er intet af det her, der er sponsoreret. Nej.
Jeg har selv haft... Kirsten selv haft pengepunkten op, så det er bare dejligt godt, Kirsten Penge. Du har været god til at give far gave i år. Ja, det var så. Og min datters gave er selvfølgelig også glad for. Men den her, den er også glad. Jepper. Så mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Bzzz.